We'll be right back.
en lige, men jeg må... Hvad du dør? Jamen, så kaster du 5 ind, så brænder jeg. Så kaster du 5 ind, så vil du som ko. Som gul ko, så sådan der. Og så lukker det. Nice. Det er jo måske også fra Nordsvar. Du var fuld i gang. Så var vi backstage. Var du ikke fuld? Jeg kommer for, at jeg var fuld.